Biløkonom. En uddannelse til fremtidens bilbranche. En uddannelse, der handler om at skabe optimerede processer, glade kunder og en ordentlig indtjening. Kort sagt, at øge kompetencen i bilbranchen. Allerede under uddannelsen kan de kommende biløkonomer skabe mere værdi. Inden for salg, eftermarked, procesoptimering, finansiering, online medier, events med videre. Og efter endt uddannelse har du og firmaet en kompetent medarbejder med masser af viden om din virksomhed og branchen. Erfaringerne viser, at en biløkonom ofte starter inden for salg og marketing, og erfaringerne har også vist, at virksomhederne på lang sigt er i stand til at udvikle deres biløkonom til f.eks. at besætte leder- og specialiststillinger. Der er mange områder, hvor biløkonomens kompetencer kan komme i spil til fordel for indtjening og professionalisering af den enkelte virksomhed. For eksempel lean, proces, indkøb, loyalitetsprogrammer, markedsføring og CRM. Biløkonomer er teoretisk velfunderede praktikere. Den 2,5-årige uddannelse er en velovervejet vekselvirkning mellem skoleophold og arbejde i virksomhed, temadage og kurser, virksomhedsbesøg suppleret med studierejser og udlandsophold på mindst 10 uger. Og samtidig med afholdelse af løbende kurser og temadage, så en studerende hele tiden kan sætte sit virksomhedsophold i spil i forhold til den teoretiske del af uddannelsen. Kunne du tænke dig at få en biløkonomstuderende tilknyttet din virksomhed, så er det her måske nogle af de overvejelser, du gør dig. Er det dyrt? Udover løn for udført arbejde, koster det kun 12.000 kroner om året. Det svarer til en pakke cigaretter om dagen, hvis man ellers ryger. Det synes vi ikke selv kan kaldes dyrt. Er de ikke på skolen hele tiden? I introduktionsperioden, der kan være 3 måneder eller længere, er de fuldtid i virksomheden. Derefter er de i virksomheden hver mandag, i weekenderne og ferier. Desuden har de studerende bærbare PC, så de kan have faste ansvarsområder i virksomheden via internettet. Og igen, i den 6 måneders trainee-periode er de fuldtid i virksomheden. Hvad kan de gøre for min virksomhed? Du får en engageret allround medarbejder, der kan koble teori og praksis. For eksempel analyse og kundetilfredshedsundersøgelser, kvalitetssikring, CRM, online medier, salg og meget mere. Med andre ord, din virksomhed får tilknyttet studerende, der kan gøre en forskel på bundlinjen, som har et værdifuldt netværk i såvel ind- som udland, i form af virksomheder både indenfor og uden for bilbranchen, og som kan være med til at drive udvikling i din virksomhed. Som går til jobbet med entusiasme og nysgerrighed, og som på sigt kan blive en værdifuld medarbejder med potentiale til at blive morgendagens leder. Så vil du være en af dem, der styrer fremtiden i den danske bilbranche? Så få tilknyttet en biløkonom fra Erhvervsakademi Aarhus eller CPH Business i Lyngby. Uddannelsen udvikles løbende i samarbejde med bilbranchen og andre udvalgte partnere. Vil du vide mere? Klik ind på www.biløkonom.dk.